Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Politibetjent. Jeg skal gerne, jeg vil være der. Jeg tror nu, der vil jeg gerne være i en børnehave. Ja. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Sygeplejerske. Sygeplejerske? Hvorfor? Fordi jeg vil gerne hjælpe min mor, hvis hun bliver syg. Mm. Kan du godt lide din mor? Hun er vigtig for dig. Jeg tror gerne, jeg vil være ingeniør. Hvad vil du så være, når du bliver stor? Babypasser. Babysitter? Ja, det kunne man jo godt. Men ja, babysitter. Jeg vil bare være jeg er faktisk ikke helt sikker endnu, fordi at da jeg gik i 0. der havde jeg et helt sådan der specielt ønske om at blive noget. Men nu ved jeg det ikke rigtigt. Nu er jeg kommet lidt mere i tvivl. Da jeg gik i 0. der ville jeg rigtig gerne være skuespiller. Har du været, når du bliver stor? Politibetjent. Politibetjent. Jeg har med en pistol. Hvad vil du være, når du bliver stor? Timan, racerkører, motorcykelkører og cykelkører. Jeg vil rigtig gerne være dyrepasser. Hvad vil du være, når du bliver stor? Sygeplejerske. Jeg vil gerne være jurist eller advokat. Hvad vil du gerne, hvad tænker du, du gerne vil lave eller være, når du bliver stor? Dyr lærer masser af ting med dyr. Hvilke dyr kan du godt lide? Jeg elsker æren. Hvad vil du gerne være? Noget med teknik. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Dyrepasser. Jeg vil gerne være arkitekt. Hvad vil du blive, når du bliver stor? Jeg vil gerne være dyrlæge. Jeg vil gerne have mit eget forlag. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Politibetjent. Og jeg vil gerne være tante. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Jeg vil godt sy. Jeg vil gerne være sygeplejerske. Jeg hedder Julian, og jeg går i 0. V, og jeg vil gerne være racerkører, når jeg er voksen.